Ja, ja. Grum, hvis du skal skifte boks, så kan du fandme sige det. Grum, kan du ikke finde hullet i bæltet? Du lukker i I skal fandme holde op, hvis I skal sige det. Fandme sige det. Du skal stoppe, hvis du skal sige det. Det skal du fandme sige det. Jeg lægger det med YouTube, bare lad være med at sige noget. Jeg ikke YouTube. Ja, og lad være med at sige det. Hey, youtube.com. Ikke selv. Må det hellere være, hvis det skal være de to der. Altså, hvis vi har dunken med, ikke også, skal være youtube.com. Skal også være Excel. I skal fandme sige det. Det er også lidt. Hey, ikke sandt? Vil du være griner? Det er fandme kødt med kødt.